Så er vi fanget kaptajn Mads Bæk. Mads, tillykke med sejren. Jo tak. Det holdt hurtigt, det. Ja, det var lige lidt hårdere, vi måske lige havde regnet med, men sådan er det en gang imellem, at selvom vi spiller en måske ikke den bedste kamp, så får vi 3 point alligevel, og det er rigtig dejligt. I lavede lidt rundt i kælderen i anden periode. Det så ud til at lykkes fint. Ja, vi havde, som alle nok måske havde forventet, at vi fik en lille optag mellem periodepausen, og fik lidt besked på, at hvis ikke vi kom lidt i gang, så ville der ske lidt ændringer, og jeg var måske ikke helt tilfreds alligevel, så der skete lidt ændringer, og heldigvis gav det på det, så kan du ud til træneren også, det er godt se. Knap 1400 tilskuere i dag, lige godt 5000 i går. Det må være noget af en anderledes atmosfære at komme ind i dag, i forhold til i aftes. Ja, det er klart, det er anderledes. Alligevel synes jeg, det er dejligt, at vi kan på en dag, hvor vi ved, at der er mange, der har været i Aalborg i går, ikke? Og vi har en hjemmekamp i dag, så er det alligevel dejligt, at vi kan samle næsten 1400 tilskuere i dag. Så det er rigtig, rigtig positivt, men en fed kulisse både i dag og i går, ja. Ja, for I nød vel at være derude i går? Ja, det var en stor oplevelse, og det er de færreste i den hjemlige liga, der har prøvet at spille for 5 eller 6.000 tilskuere, hvor mange nu der var. Så det var rigtig, rigtig sjovt og noget, vi kan se med. Nu står vi så foran et nyt år, der byder på pokal semifinaler, og vi går ind i et nyt år med en førsteplads. Kan du prøve at sætte et ord på 2012? Jamen, jeg synes, at indtil videre kan vi vel ikke forlange så meget mere. Jeg synes, vi har et rigtig, rigtig godt hold og mange rigtig, rigtig gode spillere, som kan afgøre kampene. Og jeg synes egentlig, at det hviler ikke på 1, 2, 3, 4 spillere i år. Jeg synes, der er rigtig mange, der bidrager, og det er rigtig godt for os. Så jeg synes, at det ser rigtig godt at love noget. Nu er det klart, at 2013 har vi fået en knaldhård start med en masse kampe lige til at starte med. Så det med at fortsætte, hvor vi nu har sluppet, og forhåbentlig blive liggende, hvor vi ligger. Rigtig godt nytår, Mads. Lige både.